Jeg lyver, snyder og bedrager. Jeg kan med mine evner få dig til at tro på hvad som helst. Jeg kan med mine evner få dig til at købe hvad som helst. Det blev jeg i hvert fald beskyldt for forleden ved en af årets første julefrokoster. Jeg er professionel historiefortæller, så det er sandt og falsk. Lad mig forklare. Hold up, I am on my way, I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. Historier handler om problemløsning. Et problem rammet ind på en ekstremt interessant måde. Det er så dybt fascinerende, hvad der sker med hjernen i storytelling-processen. Vores hjerner oplever først en mild stressreaktion, som drager vores opmærksomhed ind i en situationskontekst, før vi rykker videre til empati, forløsning og belønning, når historien er slut. Når du først bliver introduceret til en historie, frigør din hjerne stresshormonet kortisol, der gør, at din opmærksomhed øjeblikkeligt bliver fanget. Når vi så følger en karakter og oplever, hvordan han eller hun håndterer en given problemstilling, frigøres der et væld af kemikalier, der automatisk får os til at føle empati for karakteren. How you doing? Karakteren begynder langsomt at finde en mulig løsning på sit problem. Når det sker, frigør vi hjernens supergodbid, dopaminen, og når vi så endelig når til historiens afslutning, den klassiske happy ending, så er der ingen stress tilbage. Hjernen er boostet med dopamin og empati. Det er det, der er så fantastisk ved storytelling. Storytelling er en empatimaskine. Hvis du får fanget nogen med en virkelig god historie, så tvinger du deres hjerner til at spejle de følelser, som karakteren i historien oplever. Hvis du lykkes med at få portrætteret en karakters taknemmelighed over for et produkt, så har de, der ser med, sådan set ikke noget valg andet end at føle den samme taknemmelighed. Og som om det ikke skulle være nok, når du endelig når til vejs ende en historie, som virkelig har fanget dig, så frigør din hjerne store mængder af oxytocin, som er et hormon, der gør mennesker mere empatiske, gavmilde og samarbejdsvillige. Så uanset om du vil det eller ej, så ender det med, at du stoler på løsningen, som kan være et produkt. Er storytelling så en magisk tryllestav, der kan sælge alt alle steder? Nej. Populært siger vi, at content er king. Men hvis content er king, så er kontekst queen. Og jeg ved ikke med hjem hos jer, men i det her univers, der er det dronningen, der bestemmer, hvor skabet skal stå. Det jeg prøver at sige er, at det er virkelig vigtigt at vide, i hvilken kontekst man placerer sin storytelling. Hjernen fungerer på den her måde, at den hele tiden vælger, hvad den skal give opmærksomhed. Den scanner konstant dine omgivelser for at finde ud af, hvad der er vigtigt for dig på lige netop det tidspunkt. Hvis du er i gang med at læse en tekst, og der for eksempel dukker noget branded content op, som ikke har nogen relevans for dig, så vil du ikke engang opdage, det har været der. Så god en gatekeeper er din hjerne. Der er altså ingen grund til at lægge en smuk produceret video op, der fortæller historien om en personlig træner, der har vendt overvægt og sygdom til et liv med sundhed og overskud. I en kontekst, der taler om børsnoteringen af et selskab, der sælger accessories til akvariefisk. Storytelling er så effektfuldt et værktøj, når vi skal lære noget. Det er i bund og grund det, storytelling eksisterer for. Derfor skal man være opmærksom på, hvad man matcher sin storytelling med. Hvis du får dit brand indblandet i en historie, du helst ikke vil forbindes med, så er der desværre ikke noget, du kan gøre. Forbindelsen er allerede blevet linket, og du kan ikke unlinke den igen. Hvis jeg nu for eksempel siger Jensens Fiskerestaurant, hvad siger du så? Så til postulatet fra julefrokosten. Storytelling er ikke en magisk tryllestav, der kan sælge alt alle steder. Men storytelling er et mægtigt værktøj, der brugt i den rette kontekst er king. Husk, dit liv er din historie. Hvorfor ikke fortælle den bedste historie, du overhovedet kan? Tak for opmærksomheden. Hold up, I-